Hej, velkommen til en ny video fra mig, Christoffer og Olivers blog. Vi har ikke sådan rigtig lavet nogen endnu, fordi jeg kom lidt op og skinne til nogle af dem. Der er en, vi har lavet. En, der er nogenlunde anstændig, altså normal. Nu får jeg se, hvad vi har bygget. De har ikke bygget forfærdeligt meget nu, men det kan vi gøre undervejs, mens jeg sidder og kigger. I kan sende os videoer med spørgsmål til vores blog. Hvad det er, vi skal... For eksempel, jeg gider ikke lave det der. Bygge verdens bedste rutsjebane der. Udfordre os. Eller stille spørgsmål til, hvordan man bygger ting. Det kan I også. Det vil vi i hvert fald være rimelig glade for. Jeg ved, det er altså ikke computeren, der lægger det. Det er altså kameraet, der lægger lidt. Vi går lige ud og ind igen. For så lægger computeren ikke. Slet ikke. Nogle gange bare nødt til at gå ud Se vores jungle. Det er en fed ko, det der. Og det der, det er en and. Og det der, det er en tyr. Den hedder Nala. Hvordan hedder Fisse? Jeg tror lige, Kristoffer skal tale lidt pænere nu. Og fedt bord, mand. Div. Ej, nu går den ned. Trækpladebord, okay. Det er noget helt nyt. Det har jeg i hvert fald ikke opdaget før. Nå, lige mig det. Lige nu der snyder vi lidt, for vi lige skifter over til kreativt. Men det er så ikke så sjovt at vise af tingene. Ellers så er vi rigtig tit i overlevelse. Lige nu optager vi min iPad 3 kamera. Det er nok ikke særlig godt. For det første er der ikke blitz på, og den gider ikke optage god opløsning. Og så flygter. Og ja, vi uploader den samme dag, som vi lægger den ind. Sådan helt ny. Når der er I ser den, eller det kommer an på, hvor hurtigt I ser den. Om vi ser den et år efter, eller... Jeg plejer altså kun at se videoer med, hvordan man laver ting. Jeg plejer ikke at være ret god, men Kristoffer, han har altid været lidt foran mig. Og jeg kan også sende kommentarer ind. Ja, I må virkelig gerne følge os på Twitter. Eller på Facebook, der hedder jeg Oliver Wilson. PS, lad være med at skrive beskidte ord ind til os. Ja, I må gerne skrive. Det er sådan nogle ringe videoer, I laver, men ikke sådan nogle andre ting. Og på Facebook bliver jeg ikke venner med jer. Det kommer an på, om jeg kender jer i forvejen. Men I kan stadig godt sende en besked til os derinde. Jeg kan ikke lige huske, hvad det jeg hedder på Twitter. Jeg tror, jeg hedder... Det kan jeg sgu ikke lige huske på hovedet. Og vi skal også lave noget server noget, og så kan det være, at vi vil invitere nogle af jer med ind på den. Ja, vi skal lave en rigtig server på et tidspunkt. Det finder vi lige ud af, hvordan man gør. Hey, hvis I ved, hvordan man laver en server, eller hvis I finder noget rigtig fed texture-pack, så må I, hvis det er texture-pack, så må I virkelig gerne skrive navnet på den. Og hvis det er en server, så må I gerne sende en video om, hvordan det er, man laver en. Jeg går ind på Google, og så skriver Juli Minecraft, og så så er der sådan nogle videoer med Spur Dawns, og så kan I se dem, og så siger han noget om, hvad hans texture pack hedder. Og så, det må I virkelig gerne fortælle os. Og så skriv det ind til os. Vi kunne godt tænke os alt muligt info, og hvis I gerne vil vide noget, så kan I også bare skrive til os. Og I må også sende alle mulige andre texture-pack ind, eller... Ja, I kan skrive link. I kan skrive link, når I kan sende os et link med texture-packen. Ja. Hjemmeside. Men hvis det er sådan noget med, det der det er lige en forskrækkelsesvideo, vi snyder dem lige, så tager vi lige banner for Minecraft eller sådan noget. Eller et eller andet. Ja. Eller det kan man sådan set ikke rigtigt på den måde. Men så gør vi sådan, at I ikke kan skrive til os igen. Nogensinde. Ja.
Jeg er sgu 10 år. Jeg ved ikke ret meget. Ikke pres mig. 10 år. Ja, det passer fint nok. Vi ses.